Giv dig selv lov til, at når du står i enten svære situationer, udfordringer, problemer, at du giver dig selv lov til, inviterer dig selv til, ikke at synke ned i det, men i stedet er vejen frem og ligesom acceptere dine følelser, giv dig selv lov til at mærke dem, græd ud, hvis der er behov for det. Hvis der er vrede, giv dig selv lov til at mærke det, omfavne det, giv dig selv et kram, det gør vi ikke også grænseoverskridende, men bare det der med at acceptere det, i stedet for at synke ned i det. Og derefter så husk på, der er altid et perspektiv, der taler bedre for dig i en situation. Der er altid et bedre perspektiv. Der er altid et mere kærligt og omfavnende perspektiv for dig selv. Tillad dig selv ikke at synke ned. I stedet mærk efter, acceptere dig selv, omfavne dig selv. Og derefter være nysgerrig på, hvilket perspektiv kunne hjælpe dig allerbedst igennem udfordringen, igennem perspektiv, sådan så at du møder det allerbedst for dig selv. Og den erfaring kan du så tage med til næste gang.